Martin. Jamen, velkommen til aften-chili-smagning. Det er sådan en lille aftenshow, vi laver her. Og i dag har vi special gæst med, så det er Alexander, der sidder her. Og ved siden af er det de gamle kendinge, Flemming og Jørgen, og så mig selv, Michael. Og vi skal i dag prøve noget ganske nyt for os, fordi vi har fat i sådan nogle her. De er lillager. Pimento, den ejer, hedder den. Temmelig stærk, vil vi bare sige. Det er sådan lidt over stormstyrken, så vi er henne i sådan noget lidt orkanagtigt noget. Så det rykker nok både det ene og det andet sted. Ja, det kan også være. Det var lidt hurtigt. det var bare forventeligt. Så der er sådan fire stykker her. Så er der lidt til pynt her af lidt forskellige slags. Noget har vi smagt tidligere, men det gemmer vi. Så vi tager her. Værsgo. Yes. Se, skal vi se. Flot her, der kunne jeg lige have. Det får sig ret. Ja. Små forlorte kalde dem også. Ja, det er godt. Og jeg fik det skinner lidt mere af det. Jeg synes ikke helt lige en forlort. Nej. Det er lidt kønner. Ja, men den skulle smage lidt af, ja, mærkeligt nok, rødkål. Det ligner også rødkål på afstand. Helt ærligt, rødkål det minder mig om vinter og jul, og det er fandme ligesom vinter lige i øjeblikket, så der er for noget varme her. Det er lidt koldt, ikke? Ja. Vi skyller lige her, og så tager vi den til roden. Og så tykker den. Bid ikke fingrene. Okay. Flemming siger nej, for det er ikke det stærke lige. Vi tager den lige til roden. Bon appetit. Rødkål. Jeg synes, den er svært. Der er lidt kål i den. Er der bål i? Er der kål i, ja. Jeg synes, der er bål i. Er bål i? Der er kål. Hold nu. Hold nu. Ej, man kan dybe den i lang tid, så det vil ikke synkes. Hvad siger du, Alexander? Jamen, den er også nok. Ja. En god brænding, synes jeg. Som til stod jeg snydt. Ja. Jeg er jo ikke tykket igen. Nej. Har du spist det hele? Nej, det var sådan lidt bevidst, fordi jeg var den kommet. Jeg skal være at blive helt bekymret for dig, Flemming. Det gør den altså. Den Ja, det skulle bare altså have bundet for en, ikke? Den er... Kan du mærke den på det æbberne eller tukken? Nej, lidt her. Ja, lidt der, ja. Okay. Heller ikke ind i munden. Jeg kan mærke det ind i munden. Det værste er på læberne. Ja, okay. Jeg kan mærke det på åndedrættet. Jeg kan næsten ikke trække vejret mere. Så inden jeg falder op, skal vi se. Kan du se, hvad er det der smukke træ, vi sidder herovre? Ja, der er jo en moden fine her. Ja, ja. Det er der regnede jeg med, at vi lige skruer bag. Det er stærkt, det her. Skal vi ikke stoppe nu? Du har vi kan lige lave det. Ja. Vær lige på lørdag. Lørdag? Lørdag for pokker. Ja. Chilifest. Ja. Chilifest i haven ved siden af. Ved siden af, okay. Og glæde til i morgen også, ikke? Special gæst i morgen. Yes. Ja. Her var det stærkt.